er jo heller ikke helt færdig nu. Vi skal jo forhåbentlig have en masse samtaler. Men først så skal jeg bede om at trække af udstyret, fordi Kurt han skal have lov at have den på rummet. Ja. Jeg har lige mutet den her. Ja, det er om 500 minutter. Yes, og Kurt har fået lov til at komme ud. Så vil der være kaffe lige hernede bag. Sådan. Ja, tak for indlægget, Anders. Nu kan jeg høre, hvad inde og lytte lidt til min debat. Jeg var inde og konsulteret dine blogindlæg her de sidste 2-3 år. Og så endnu i gang. Så det er hyggeligt. Du er ikke helt så aggressiv her, som du nogle gange er i dine blogindlæg. Jeg vil så også sige, at du på et eller andet tidspunkt siger, at det er ikke det religiøse, du hader. Det er bare religion. Ja. Og det tænkte jeg, det var da et godt udgangspunkt. Så nu kan vi snakke alvorligt sammen her, uden der er had i luften. Nu er jeg jo ikke stand-up-komiker, så jeg har ikke sådan ord på magt på samme måde, som du har. Så det tager lidt længere tid, det her. Men du skriver adskillige gange, og det skinner også igennem det, du har sagt her, at du mener altså, at religionen er overtro. Det siger du gentagne gange. Og jeg vil sige, at altså, religion er i hvert fald tro. Så langt er jeg enig. Religion er tro. Men efter mit skøn, så er ateisme jo altså også tro. I og med, at du jo har sagt, både på skrift og nu også her i aften, at om Gud eksisteres, det ved du ikke. Og det vil så også sige, at du ved heller ikke, om ateismen er den korrekte tilværelsestolkning. Du formoder det, og mener, at det er det mest sandsynlige. Og det vil sige, på en måde, så står vi jo sådan lidt lige her. Jeg tror, fordi jeg mener at have gode grunde for det, og du er ateist, fordi du mener at have gode grunde for det. Og du henviser så til naturvidenskaben. Og det er jeg helt med på. Men der vil jeg så sige, at efter mit skøn, så giver naturvidenskaben ikke dig nogen klare fordele her. En religiøs og en ateistisk tolkning af naturvidenskaben er lige sandsynlig. Jeg vil jo mene, at den religiøse tolkning, den kristne tolkning, er mere sandsynlig end den ateistiske. Det skal jeg nok lige komme tilbage til. Så vil jeg så sige, at ja, vi sunder dig egentlig ikke dit verdensbillede. Og jeg kan ikke rigtig forstå, hvordan du, eller hvad der er din platform for at kunne afvise religion. Der er jo rigtig mange mennesker til alle tider, under alle kulturer, som har, og også uafhængigt af deres vidensniveau, som har haft religiøse oplevelser af den ene eller den anden art. Hvad er din platform for med sikkerhed at kunne afskrive alle religiøse erfaringer som virkelighedskarakter? Nu er du selv med på, at du vil, at du er villig til at korrigere dine teser, de kan korrigeres. Og det synes jeg, der er sympatisk, så er vi på sådan på fælles platform her. Men ellers virker det jo. I dine indlæg, der virker det jo som om, at på bloggen, at du er temmelig skråsikker af hensyn til, at religionen tager sig fejl. Og så vil jeg fastholde det, jeg
har sagt til synligheden for et år siden, at det ateistiske verdensbillede, det er et lidt trist alternativ til det kristne. Det der med det øde og tomme univers, hvor det er simpelthen en tilfældighed, om vi er her eller ej, at du er her, om der er liv på kloden eller ej, det er en ren og skær tilfældighed, ifølge det og den opfattelse. Og derfor er det også en tilfældighed, at vi er her i aften. Skønheden, som vi kan konstatere omkring os, det er en tilfældighed. Kærligheden er en tilfældighed. Og vi kan selvfølgelig godt vælge at give tilværelsen mening. Og det er da, men den har det ikke i sig selv, fordi grundlæggende set, så er verden altså en tilfældighed. Jeg ville synes, det var lidt trist, egentlig ikke kunne synge med på vers 2 og 3 i salmebogen. Jeg vil ånde luften i fulde drag, synge Gud en sang for den lyse dag. Takke ham, at morgenen mig ender sød, at mig dagen fryder trods synd og død. Takke ham, som gav mig, når sol står op, selv at føle morgen i sjæl og krop. At al mørkhed svinder og sjæle ved, blot jeg trygt kan sige, din vilje ske. Jeg opfatter den ateistiske tilværelsesforståelse som indsnævret. Indsnævret. I og med, at den afviser en væsentlig del af virkeligheden. Nemlig alt det, der har med religiøse oplevelser og religiøse erfaringer, dem ser man bort fra, siger, vi eksisterer ikke, det er ikke en del af virkeligheden. For mig ser det virkelighedsflugt. Så for mig ser det ateistiske verdensbillede, det er fejlagtigt, det er indsnævret, og så er det lidt trist. Så du er jo en sympatisk repræsentant for det ateistiske verdensbillede, men dybest set, så vi så er der som sagt ikke. Og nu vil jeg så også tillade mig, det har du ikke sagt meget om her i aften, det indrømmer jeg, men en væsentlig del af det, du skriver på dine blogs, det er, at kristendommen og religionen i det hele taget laver meget ondt her i verden. Og det kan jeg være helt enig med dig i, at der er simpelthen stort set alle de eksempler, som du tager frem, den kan jeg være enig med dig i, at det er ikke for godt. Du er lidt enøjet, fordi der er altså også meget godt som religioner, og nu repræsenterer jeg så kristendommen her, der er meget godt som religioner og kristendommen har gjort og gør. Da kristendommen så verdenslys, der var der mange folkelige slaver i Europa. Jeg læste et eller andet sted, at der var 90% af Athens befolkning, det var slaver. Og da kristendommen havde været i Europa i 1500 år ved reformationen, der var der ikke flere slaver. Så blev det så indført i kolonierne, og det er ikke noget at råbe af for, men så er det i hvert fald kristne, der sørger for, i hvert fald i den engelsktalende verden, William Wilberforce, der sørger for, at det bliver afskaffet igen. Og der er ufattelig mange institutioner, som har kristen baggrund, og vi har dem i dag. Vi har Blå Kors, arbejde blandt prostituerede, blandt hjemløse mænd osv. Og vi kan sige, at beretningen om de barmhjertige samaritaner, den er blevet omformet til samfundsideologi her i Skandinavien i hvert fald. Sådan at vi tager os af som samfund de svageste. Og tusindvis, ja millioner af mennesker, de gør godt over for andre mennesker rundt om i verden, motiveret ikke mindst af, at de har Jesus som forbillede. Så det har du ikke været inde på, det indrømmer ikke her i aften, men det er en ret fast bestanddel af noget af det, du skal. Ja. Og så kan jeg ikke lade mig spørge, hvorfor jeg gerne ikke lægge de politiske ideologier for had. Nationalismen, det var vel nærmest den, som forårsagede Første Verdenskrig. Den overtrumfede både kristendommen og arbejderbasen, socialismen.
Så nationalismen, der er ikke meget godt at sige om den. Kommunismen, det er endnu værre. Den har sendt millioner i fangenskab og lidelse og død. Og liberalismen, den sørger sandelig for, at der er nogle få, der bliver rige, og rigtig mange over hele verden, som lider ondt. Så der har et vældigt engagement imod religion. Men kunne man ikke med samme ret kritisere politik? Det gør vi jo ikke. Fordi vi ved også, at her hos os, der kan vi kombinere tingene, sådan vi får et godt samfund ud af det. Men her hos os, der har vi egentlig også kombineret religionen i det store hele, sådan at den ikke laver skade, men faktisk fremmer et godt liv. Og så det der med kosmos. Hvordan går den blevet til? Og hvad er der? Og hvordan ser jorden ud? Hvordan ser kosmos ud? For 80-100 år siden, ja, for 80 år siden, da den engelske filosof og ateist Bertrand Russell, han ville ikke have noget med kristendommen at gøre, fordi kristendommen sagde, at jorden og kosmos var blevet til på et bestemt tidspunkt. Og ja, for kosmos og vedkommende, så vidste alle om hver, at det har været evigt. Nu ved vi det modsatte, at kosmos efter al sandsynlighed blev til på et bestemt tidspunkt. Det tænder sådan set lidt i kristendommens retning. Universet er, så vidt vi ved, ikke evigt. Og universets karakter, med den fine-tuning, der er af tingene, kunne jo også pege retning af, at det faktisk var skabt med henblik på, at der skulle blive plads og mulighed for menneskeligt liv. Så for mig at se, så taler universets eksistens, at det faktisk er kommet til eksistens, og dets karakter peger i retning af, at der står en intelligent og kærlig skaber bag. Så lige lidt om moral. Et eller andet sted i en blok, der siger du, at næstekærlighed er ikke en kristen budskab. Næstekærlighed er sund fornuft, et instinkt om fællesskab, som mennesker altid har haft. Det er en latterlille promille af teksterne i Bibelen, der handler om næstekærlighed. Det er du ret i. Det mest handler om modsatte værdier som fordømmelse, forbud og påbud. Nu kunne altså både forbud og påbud betyder sådan set godt være udtryk for kærlighed. Når vi siger til vores børn, at de skal lade være med at røre ved det varme komfur, så kan det godt opfattes som udtryk for kærlighed. Og det der med næste kærlighedsbudet, der er det jo, mener jeg, en kendsgerning, at det er ikke bare noget instinkt og fællesskab, som mennesker altid har haft. Ser vi på tingene, som jeg kan se, så er det sådan, at næstekærligheden, det er man med på, men det gælder familien. Eller det gælder landsbyen, stammen, eller når det kommer rigtig højt, nationen. Næsten, det er dem, der lever inden for de grupper. Og det er dem, man skal passe på og tilbage. Når kristendommen kom, så viste Jesus os, at sandelig også samaritanerne var omfattet. Eller som Jesus han gav eksempel med den barmhjertige samaritaner for at vise, at næstekærligheden det springer altså over nation og religiøse grænser. Og selv fjenden skal elske selvfølgelig Jesus. Så når vi i den vestlige verden som de eneste yder støtte til katastroferamte områder andre steder i verden. Og det gør man jo ikke ellers. Kun i ganske begrænset. Det er den vestlige verden. Det er den kristne verden, der hjælper ud over deres egne trosgrænser, ud over deres egne nationsgrænser. Så er det et udtryk for, at kristendommen og det kristne næstekærlighedstænkning, den har sat sig som en del af vores kultur.
Jeg har lidt mere, men altså... men nu ved jeg, du skal ikke... bare fordi du fattede dig i kort tid, så skal vi ikke være sådan, så tager vi det. Så vi stopper her.